Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Der nu optager den faktisk. Gang. Liren ikke så meget. Jo! Det var vi faktisk. Vi skulle også være den samme. Ja, måske. Det her det er dopamin-magasin for. Så har vi nødt, vi kunne have haft det her. Så du kan se det purple lock. Magnus, hvor meget fedter vi skal lige have den her op. I peber noget. Jeg fedter. Hvem spiller Daniel? Fedter på David. Ja, det var David. Nej. Og hvor mange fedter fedter du på David? 5. Og så hvor mange på stabel? Jeg fedter på David. Nå, jeg mener, du fedter 5, og så skal jeg give dig, hvor mange. What the fuck? Okay, jeg ved ikke, Jeg tror, man starter med man giver sådan her. Hvorfor skal jeg være fucking with Ja, men vi kan jo Det er bagsiden. Vi er begge to af David, så der skal også ikke være en. Det var heldigt. Men spiller vi flip, eller hvad? Yep. 7 kort. Ja. Jeg kan godt give dig en peber, hvis David vinder, og så giver du mig 5. Ja, vi har den der. Hvis nu også Nej, det er fandme dårligt også. Unomæk samtidig. Det her, det er dopamin-maxing, Rasmus. Det er den hvide side, man starter med, ikke? Nej, Andreas, vi laver det forkert. Vi skal jo have udsigten med på kameraet. Det er jo lidt svært. Skal vi ramme? Hvad er jeg nødt til? Jeg er nødt til mig selv. Det er sådan lidt træls, når man kort har jeg. sorterer sin kort, og så de bare bliver flippet, så er de slet ikke sorteret. Nå, men har du givet eller? Man sorterer dem ikke, man sætter dem Okay, bare. det er outrageous. Skal vi snakke om det? Kanten. Ja, Det er så at den lige er lidt højere. hvis der er nogen, der noget spiller. Ja, jeg lagde også mærke til det, faktisk. Okay, er vi klar? Nej, Type shit. der er et ny kort. Man kan ikke starte på en 2. Det kan man godt. Type shit. Det er det, han kan gøre ved det. This guy, altså, what the fuck? Er det mig? Ja, det er. Det må det være. Med noget underholdning selvfølgelig. Okay. What the? Ikke det der igen. Nej. Men tid lift. Nej, Daniel. Du optager dig, ikke? Og det er jo... Jo, jeg optager 100%. Det er lidt noget shit. Ui, Damn, så rammer vi lige et epic zoom in. Den er outrageous. Wow. Andreas, den er outrageous. Den er færdig. Damn. Scam. Vi spiller stadig færdigt. ja. Ja, vi Og også lige this type shit. Damn. take in the view, boys. Nej! We love this shit. Ridiculous fun game. This is the winner. Oh shit. Vinder der et draft, det tror jeg. Nej, jeg har ikke set draften. Jeg gik ikke. Lad os se, Isak, hvis du ikke havde det. Uheldigt. Så jeg var. Der var lige der kog i der. Jeg vandt 100% trust. Det er lige, hvad den er rent, faktisk. Hvad er den filmer? Jeg sidder og filmer hele tiden. Yo, Isak, zoom in. Damn, det er smart. Men bliver Rasmus rullet? Ja, jeg bliver spist. Vi venter på de der langsomme ass folk derovre, altså Jesus Christ. Det main group, altså, de er gode. De går hurtigt ud af toget. Type shit. Low key. København er ikke så slemt, som man skulle forestille sig. Hvilke tanker har du om København? Det er meget slemt, altså. Ja. Men måske man skulle lytte til Kia en gang imellem.
sgu ikke engang imellem. Fordi hun siger, det ikke er Fordi hun er jo københavner, så. Og high key, der er så mange mennesker i det her land. Men Lucky ikke københavner, right? Er Roskilde, København, same altså. Lidt. Jeg er klar på, klar på at se vores hotel i horisonten. det vloggen. Der, vi kan se den derude i toppen. Du skal lave Mimo. Mimo? Damn, Lux. Se hvor stor den er. Vi går high key ud på vejen. Hold kæft, en crime var der. Men det er også bare fordi, at de er fucking spadet af, altså. Har ikke lige så meget vejarbejde i København, som der i Danmark. København er ikke en del af Danmark, altså. Der er en eller anden koalition der, må der være. Jeg tænkte egentlig, eller Vejle. Jamen det var også det var Danmark. Har ikke også det, jeg mente, men... Hey, det er ikke slemt. Men damn. Der er en beauty i horisonten. Og det man kalder din mor. Eller vores hotel. Ja. Hotel lyder nok bedre, men... Vi kan lige ramme en ø. Og så er der roomtur, når vi engang... Når vi engang når så langt. Så er der roomtour type shit. Jeg vil ind og fucking skide lukket mig af. Lukket start. Jeppe. David. Jeg skal ligge og pille lidt ved Isak. Der er consent, bare rolig. Min plads. Gå ud fra det Magnus nederst. Benjamin øverst. Der Benjamin, han kommer til at blive molestet af mig hele natten. Jeg kan ikke om den mad, der ligger deroppe. Det kommer til at blive la passion. Jeg husker tandbørn. Hele aftenen. Og især i aften, vi skal i byen måske. Altså, jeg sagde til Lili, at jeg nok skulle sove Måske. i dobbeltting med Andreas, og så var hun sådan, det gør du ikke, Isak. Send videoen til Lili. Ja, Husk den, det hørte du godt, det der. Ja, la passion. Jo, det er gang to the fucking pizzeria, eller Mac'en. Damn. Han var tæt på. Jeg tror både det er Mac'en eller pizzeria. Men vi finder ud af, hvad folk er mest på. Det lyder til, folk er til. Ellers splitter vi os højst sandsynligt. Enten på Mac'en eller på en pizzeria. Er det her en valid deal? Væk. Big Tasty Bacon, 39. Enten eller en pizzeria. Det er sådan Mac'en. Ja, Jeg tror, det er det. Ingen ved det ikke. nogen er for fattige til Mac'en, og nogen er for fattige til pizzeria. Nej, undskyld. Og nogen har for mange penge til at det på mængden. Præcis. Lucky. Nej, jeg ved ikke, hvor mængden er. Det ved jeg. Den vej. Så går vi den vej. Nej, kun hvis man skal på Mac'en. Og jeg skal ikke Du på skal ikke Mac'en. på mængden. Jeg skal ikke på Mac'en. No, jeg følger med gutterne her. Gang. Vi er lige ellers fat as fuck ind på det her Lucky. Okay, what the fuck? Jeg var på McDonald's. Ind på det her Lucky god restaurant. Little Italy. Recommended. Han er skidt. Han vil bare skrive Little Pizza af en mærkelig grund. Eller vi altså vidste, det var Little Italy. Vi sagde Little Pizza. Han gaslighter, han skriver om på historien. De her tre fat folks, de var på Mac'en i stedet. Så Det var ikke Prøv at tænke, hvor mange penge de economy-mæssigt. hvor meget kom der af med? 75 kroner for en hel mængden-menu. 75 kroner for en hel pizza. 25 kroner for en hel McDonald's. Nej, 75. Undskyld, 95. No! Upsi! God tur! Er du okay? Fuck, man. Det er ikke sådan en København-ting. Hvor man københavner giver ikke en fuck. Ja, noget. Vi er Lucky. Jeg har high-key scamet til den pizzeria der. Det er ikke Lucky her. Altså, jeg ved ikke, om det var scam, fordi det var ham selv, der skrev det til, eller gav. I har stadig skamet det. Vi har skadet. Vi har alle sammen skulle betale 90. Også dem, der sådan har købt pizza til 110, og nu har købt pizza til fucking 85, så...
Nugget! Noget fint dem alle sammen for... Ja tak. Folk der være. Altså, var det med drikkevarer, I fik? Nå, okay. Ingen drikkevarer. Jeg tænkte også lige 90. Tror vi lavede penge? Det var din Beatles. Det her er Beatles album. På vej hjem. Så skal lige flække Jeppe i noget bordtennis, måske nogle andre. Jeg skal også lige... Og Benja. Derefter. Så er vi i byen. Og så kommer vi hjem til whatever tid. Sover indtil kl. 8:30. Folk står op. Det bliver tough. Det er mig, Benjamin, Frederik og Magnus. Alle gode spillere der, det skal gå. Ja, det skal stå. Er du god nok til det? Breaker den der, så Jeg kan break. jeg tager det faktisk skud efter, det gør du bare. Og så skifter du bare til. Det er fucking dyrt shit. Okay. Hvis man kan ind i, så skyder man selvfølgelig selv videre. Ja. Ej, det er ikke også tydeligt. Det er fint nok. Det er heller ikke tydeligt, det er faktisk virkelig. Nej, det er virkelig. Det er nok det. Det er det breaket. Det er high key. Godt gjort af mig. Hvad med rød der? Rød, ja. Ja, det er ass. Klar det der. Du har... hvad ligger godt? Hvad rammer den? Det er sådan lidt mere her. Har du noget, du gerne vil sige? Og jeg synes, spillet går. Det er lidt trist. Vi fører. Man ved, den der fører er den, der får sorte i sidst. This guy, altså. Get a load on this guy, altså. Can't do this. Frederik, ram på den. One night stand, Tag bare sådan. Low-key. Det er ikke sådan en call. Nej, det er rent faktisk så dårligt. Ja. Men hvordan skulle jeg ellers skyde? Frederik, ram den side og gå efter det. Nej, jeg mener det. Frederik, du færd så sjovt. Hvad? Masterman, dygtig. 47. Bam! Den klarer det godt. Så er det 70, der kommer her. Det er hernede. Nå, never mind. Jeg troede, den var sådan 50, så vi kommer ned. Du skal over til siden, og så er det fucking... Vi skal til siden. Men jeg vil så gerne have sådan noget physical media noget. Det kunne være så fedt at have sådan en med Bunny. Ja, det er jo ikke bare Ja, det de kan tage. Jeg kan ikke sådan her. Ja, have en med Bunny, og så kan man... Nej, jeg har en del. Jeg har TikTok, hvor jeg bare... Ja, og man ved det ikke. Folk de ved jo, at det ikke ender et eller andet sted. Så skal jeg nok skyde sådan. Jeg er ligeglad med, at jeg viser. Vi skal se, hvordan vi kan. Det er den der, hvad fuck er nu... Hvad er smart? Okay? Hugger. Ja! Langt nok, mand! Ja! Nej, det var et godt skud! Ja, jeg sender ved at skyde. My god! Nej, er det der? Hvor tager du vores? Nej, brug vores. Det er så oplagt. Det kan jeg gøre. Men nu, Magnus. Hvad er det wristwatch? Det er sorte, jeg får godt. Se den. Jeg tror ikke, jeg får lige. Jeg bliver bare set igen. Hvad? Nej, Magnus. Nej! Den ruller bare lige. Nej, det er ikke altså. Men de rammer den lige. Jeg tror, jeg husker, at Ja! Hvor er det sådan? jeg spiller et kampbold. Sådan der. Det er, hvad jeg siger. Let's go. W. Person. Loki. Du sidder og drikker øl. The flush bar. Oh no. Det lukker ikke slemt. Crazy. Det er vlog her. Det er gang. Måske rammer vi også i morgen. Måske rammer vi også i morgen. Så ved jeg ikke. Men vi fører stadig reglerne teknisk set. 1, 2 øl, vi kan ud og vi får hygge. Vi går tilbage på det tilbage. Generelle ret. Og vi spiller op i 2 kamp. Ja, kan du sådan binde lidt, altså? Ja, det er mig. Okay.
Vi rammer en spindebold for at få det sidste øl. Yeah! Det er en Jeppe, det er Jeppe. Nej, jeg tager mig halv. Fuck en halv. Damn! Så er det igen. Du kan godt få den ene right. Det er igen. Han er lukket i helvede. Bedste ord ikke på nu. Let's go, Benja. Woo! Let's go. Så gang. Så er vi inde på vej hen mod Frederiksberg Universitets campus. Why? Læreren sagde det. Yoghurt. Eller. Vi skal hen og gumle på noget yoghurt. Glæder vi os? Måske. Dog lidt questionable. Vi kunne lige nu ramme en power run, så jeg kunne få en lader, så jeg ikke dør inden for en kort tid. 30% we cooked. I dag ud på at vi rammer Frederiksberg. Spise yoghurt. Måske tager vi byen igen bagefter. Jeg tror ikke måske. Vi tager højst i byen bagefter, det er ikke godt. Ligesom i går. Ja. Who cares? Det er dem jeg går med nu. De har fucking. De spiger foran. Jamen vi skal sgu da cut det til de gode moments. Så vi vender tilbage, når vi ikke engang er endt på kampsiden. Sådan i 10 minutter. Vi er endelig done med det. Wow. Irak, du ødelægger din intro. Gang. Vi er på vej hjem efter det her. Det var okay. Kinda ass, men type shit, men vi har spist jørkhørt. Nej! Vi har spist jørkhørt. Gider ikke have det. Fucking andet. Holy shit. Vi går hjem på hotellet. Så skal vi se, hvad fuck der sker. Højst sandsynligt, vi går hen og finder noget andet mad. Folk tænker mexicansk. Jeg er på det. Kunne jeg godt kværne nogle nachos. Så update, når der kommer hjem. Yes, update. In the crib again. Venter på. I don't know. Vi skal ud og spise. Hold tørre. Damen de falder for ham der. Nej, ham der. Men har du pullet den? Nej. Stage 18. Sæt i håret. Den er på fucking. Det er fucking pisse ned ud, ikke? Pisse ned måde. Så. Stage 18. Så er vi black på loggen. Undskyld. Back på loggen. Vi er på vej mod Fisketårn Copenhagen Mall. Sorry. For at eat some good taco. Bro, det her vand hernede, det er så nice. Det er en bold i en mand grund, men vi var inde for måske, nogen tænker mexicansk, nogen tænker, nu hedder Sunset. Isak specifikt tænker Sunset, men Hey. Jeg tænker også på det mexicanske. Men Isak han tænker, økonomi, hvad har jeg? Ikke penge, Sunset, fordi at vores kære Stabel her, han clutcher os med hans mors rabat. Ikke i abonnement. Kan du give mig det sådan noget? Time shit inde på bar. Endnu en gang. De her gennemkutter. Skål! I know. Hat på. Der er også flere fra klassen, men gang. Åbn den! Helt sikkert bajer. Åbn den, gør så! Han får den ikke. Jeg åbner. Klar på det her. Hold lige i bunden. Please, Mike. Rerun. Gik hjem. Ja. Rerun. Det er sådan verset midt oprunding. Bumpet lokum. Men
who cares, vi smutter. Så størten er, at vi åbenbart tager på Esbjerg Flow, og så Carlsberg. Så sure, heller good. Men vi skal jo være ude 8. Nok en af de sidste vlogs for turen, fordi vi rammer frokost, inden vi rammer Carlsberg, hvor vi skal drikke os stangstive. Sådan da. Men vi er på vej på Mac'en, fordi vi er nogle fat fucks. Big Mac, Big Mac, Big Mac, Big Mac med sin Big Mac. Undskyld forkert. Men ja, vi har sådan en halv time i det hele. Fra 40 minutter. Vi har 40 minutter nu, så vi har lige sådan 20 minutter til at spise. Så Mac'en, kan man sige. Så tager vi shit nu optaget. Nej! Det var uheldigt. Det er meget til, at jeg kan smage det. Det er perfekt at lagt. Jamen, skål! Har du regnet med det? Jeg var på en Ja, det var så godt. Det var godt. Det er ikke helt skidt. Hvad er det for noget? Er det øl? Ja. Det er noget. Belgisk hvidt. Du kan ikke smage den. Du er ikke helt skæv på den. Ja, what the fuck, jeg finder det. Nogen kan svare på det, så. Godt, nej. Jeg er ikke så dygtig, fordi der er ikke nogen mulighed for at svare på. Men du må gerne komme lidt ud af det gæt. Er det sådan en blodappelsin? Især ikke efter, at jeg kom Isak med sidste uge. Har jeg tabt fuldstændig røvhul? Nej, det var ikke. Gerne dig, Magnus. But Hvem skulle have min look in. Jeg spretter på. Spiller vi med en 2 kort nu, når vi heldigvis hjemme før de andre, fordi de er nogle goons og skal i Vejle, i stedet for at jeg er sådan en chat og skal i fucking Fredericia. Hvor du styr på det egentlig? Ja. Det skal vi næste sæson. Skal du det? Ja, fordi de næste det er Så jeg er gud for, at vi er Odense nu, hvad? nej, vi er Korsør. Okay. Når vi rammer Odense, Så efter det. så er det næste. Men, ja. Men, det må jeg ja, helt er godt. Du skulle have gjort det, men jeg gad ikke rigtig for dig til det. Det er 100% det. Godt. Det er nogle... Så er vi så tilbage igen til Cribble. Det kan man så redigere. Første video. Vi håber det bliver godt. Finde ud af om det bliver måske en side hobby. Men jeg stopper her fra redigeringen. Så det er det sidste. Vi ses.